Okay. Så hvad for bagen ser ud nu, da Frederikssund Alpha, de kommer til at starte på CT-siden her. Imens der er Nødbo Esport, de starter på T-siden. Igen, det bliver rigtig spændende at se de forskellige slags strategier, der kommer til at blive udformet i den her kamp. Jeg er nok lovet alt den her tiden, det skal bare lige siges. Så lad os se, hvad der kommer til at ske. Det er lavet til fuld B-Rush fra Nødbo Sydag og Quick for et hurtigt kill. Hvorfor virker GOTV ikke? Så må vi bare sætte op derovre. Sådan der. Wolf, der får dræbt Ness Banana. Tarix tilbage. Tarix, der får killet på Melt, og Ceci, der lukker rundt med at dræbe Tarix. Det ser ud til at være et fint nok bare for CT'ernes side af indtil videre. De kører med nogle SMG'er, shotguns og to FAMAS'er. Det er et pistolkøb som det eneste fra T'ernes side af. 4 P250's og en Glock, intet utility eller noget som helst. Og her der er Ceci, der får første kill på Tyrex. Han får også næsten fracket på Kungeni, men der kommer Ace og sommer op og dræber Skedly, Birdie og Kungeni. Næste banana, han dræber så Acer, og så har vi Quickie, eller Quick, der lukker runden med banana. Jeg håber, alle har en rigtig god lørdag derude, og nyder streamen, og nyder at se på lidt Counter-Strike. Altså ja, nu er der fuld AK-køb fra T'erne side af. Jeg vil vurdere, at T'erne faktisk har fordelen i denne runde, da CT'erne ikke har købt nye eller opgraderet deres våben ud over 1M4 for Ace, der døde. Så her der får vi første frag, Tyrex, der dræber Sea Wolf. Ace, der prøver at spray igennem, der rammer Bernie med 2 HP med hans nade. Her kommer Quick bagfra, tager Kungeni, tager Skedaddy. Skedaddy. Ceci, der dræber Birdie, Tyrex, der dræber Quick. Og her kommer Ceci, der dræber Tyrex. Nu er det kun næste banana tilbage mod 3 personer. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Her en spotter en. Han spotter ikke en. Jeg har warlag, det derfor. Han spotter der. Der dør Ceci. Nu er det en 1v2 situation. Han har bomben. Han har hele B-side. Han kan godt push ind på den, og han kan godt vinde runden. Problemet er, han ved ikke, at de er push ind bag i ham. Og B-side er helt åben. Men han kommer til at spot Ace her. Og han får fracket på ham. 45 HP mod Mels, som den eneste tilbage med en SMG. Men det, jeg vil sige, Mels har den her. Ja, det har han. Ja. Rigtig godt spillet af Banana der. Der får, hvad var det, 3 kills ud af en 1v4. Det er sgu egentlig meget godt spillet fra hans side af. 3-0, Frederikssund Esport. Frederikssund Alpha. Fuld SMG-køb af T'erne her. Det kan godt ligne, det bliver et fuld big rush. Ja, Quick, han har spottet. Skudder Tyrex ned til 78 HP. Det er en god nade. Den der, den kommer til at lave noget skade. Og den laver ekstremt meget skade. Næsten alle spillere nu ved 50 HP. Og her pusher de. Quick får endnu en kill. Han sprayer rundt. Han prøver at ramme den. Sidste mand skal dead i 49 HP. Og han bliver taget ned af Quick. Hurtigt lukket og slukket af Quick, der hurtigt spotter op. Den kaster en nade. Får gjort omkring, hvad gjorde han? Omkring 100-120 damage med den nade der alene. Ekstremt godt spillet. Så vidt jeg husker, da jeg streamede Frederikssund Alpha sidst, der var det også på Vertigo. Ja, det gør vi, Two Arms. Vi tager først de faste roller efterfølgende fra der. Ja, vi har 5 mand. Der er en næst banana, der dræber Quick. Et hurtigt åbningskill. Første sekunder inde i kampen. Ceci, der misser sit skud. Wallbanger Birdie. Ceci nede på en 34 HP. Birdie nede på 2. Ceci med et godt flick på banan. Banana der. Godt skud af Ace, der dræber Birdie. Og Mels, der også dræber Tyrex. Nej, men ja, Mels dræbte ham, sorry. Nice fanning. Wolf, der dræber Kungeni, Skedaddy, godt refragger ham, der dræber Wolf. Det er en 1v3 situation, han har 36 HP. Han skulle nok overveje at save den rundt frem for at gå efter den.
Men så igen, de har to orbs og en AK'er. Og han møder så selvfølgelig AK'eren af Ace, der dræber ham. Og lad os se, hvad kommer til at ske her. Indtil videre så ses, at de spiller meget passivt rundt, meget defensivt. De pusher ikke, de piker ikke, og det er rigtig godt. Det kræver, at tæerne så skal op på 16 for våben. Som kan blive rimelig svært. Kvick, der bare holder passivt her. De er nede mod B-side i dag. Men om de kommer til at lave executed på den her måde, det er også det. Mens der lige burner midten. Nu kommer de mod A. Ace. De går tilbage igen mod B. Bruger lidt unødvendig utility der. De har ikke spottet eller hørt nogen. Det er måske noget utility, de godt kan bruge senere ind i kampen. Næste banana, der bare holder vinklen i midten. Nu kommer han til at pushe lidt frem, fordi nu laver de steps B, og de pusher op. Kongeni, han får Quick. Wolf, han får Kongeni. Birdie, han dræber Wolf. Nu er det hele B-side. Det er tre mænd, der skal retake. Han bliver fanget på midten. Sessi dør af bananen. Ja, det er bananen. 2v3 retakes situation her. En op ved Guardian. En kommer for under B her. Ace, der pusher op. De går efter det her retake. Han spotter den ene. Han får ham. En mand close. Han spotter begge. Skal kalde den der, og hans mate Guardian skal hjælpe ham. Det får han ikke gjort, og tør ikke dræbe ham. Bliver fanget rigtig uheldigt der, Ace. Der bliver slået ihjel af banana. Tokyo State, de tager lige en timeout her. De skal nok lige diskutere med det våbenfordel, de har lige nu, hvad de skal gøre. Se til hans... Birdie, han livet. Han udløb. Han... He's out of here. Se til hans side ligner utility-mæssigt... Har ja, det er rimelig fornuftigt. Våbenmæssigt er det også okay med. Ace, der er nødt til at køre med en Famas, og Seawolf, der kører med en autoshotgun, hvilket sagtens kan bruges på sin her map, hvor alt bliver kørt close. Lad os se, på tændende side har vi 3 AK'er, en SG og en AWP. Jeg kan godt forvente, at de prøver at få et åbningspeak med den AWP der. Men hvor hen det var så det? Timeouten, hvor der nu er 10 sekunder tilbage, før vi starter op igen. Boom. Chokoladekiks og mums. Ja, yeah, kage. Okay, de har det i hvert fald rigtig sjovt med at skrive i chatten, kan jeg se. I'm in pain, I'm on a potential in my brain. Sæssig. Uha. Nå, lad os se her. Tyrex, han bliver dobbeltpikket fra midten af her, og han bliver taget med en nade i hånden. Skal det her, han kommer rundt for at pikke om hjørnet, og prøver at få refakeren, få refakeren på den ene, men bliver taget ud af Mels. Når ikke at få spæde på den anden. Banana bliver skudt på. Ace, han skulle have haft det kill der. Godt skud af Banana, som der dræber ham. Nu kommer Ceci at rotere rundt mod pomfritten. Han flasher ind over mod, for at pikke rundt om. De roterer mod B nu. Det burde de også gøre, da B henholdsvis er fuldt åben lige nu. Der bliver roteret fra B-side af mod CT. B er helt åben lige nu. Og det opdager det lige om 2 sekunder. Og der kommer pushet. Seawolf han er lige nu nødt til Guardian. Han hopper ned mod side, og han prøver at komme close. Der bliver spottet en Guardian der. Seawolf prøver at blive så close som overhovedet muligt med den autoshotgun. Kongeni kaster en nade ind i smoken, der rammer Seawolf ned til 88 HP. Dødskud banana. Som sagt, den der autoshotgun, den kan virkelig bruges på det her map. Du skal så close på de fleste sites. Står de rigtige steder, bare du står til B-rampe der, så har du dræbt dem. Altså, det er støvsugeren over støvsugerne. For eksempel Alpha 6, Nødebo eSport 1.
Det er lavet til at være en næsten pistol IK fra Nødbo Esport. De har kun en smoke, de bruger nok til at tage rampen, top rampen, og så komme op på sitet. Det er deres bedste chance i hvert fald. Her der kommer dobbeltnatesene. Skidetti, der bliver taget ned til 63 HP. Og det bliver bare slået igennem den smoke. Banana, der også lige bliver ramt ned til 74. Hvorhenne, det ved jeg ikke. Tyrex, der har en rimelig godt one-way smoke der. Der tager Ace ned til 21 HP. Og der pikker Ace rundt om med farligt hjørne. Ingen af dem er flash. Og her kommer pushet op mod pomfritten af. To op mod pomfritten. En close der. Tyrex, der Ace ned. Banana, der dræber Ceci, der prøver at komme bagfra en knife. Det er en rimelig bold move. Mils, der mister sin første flash. Og de når at få plantet nu. Det er nu en 3v4 situation. Seerne, de skal tilbage igen. Og Seawolf, han får birdie. Nu er det en 3v3 situation her. Kommer op rundt om hjørnet. Og Quick, der dræber Skidaddy. 2v3. Bumpen er plantet til dem. De højst sikkert prøver at smukke den af, og så prøver at defuse bumpen, mens de bliver holdt. Og her der kommer dobbeltpikket. Tyrex, der bliver taget ned af Seawolf. Her kommer Banana, der bliver taget ned af Mels. Godt retake af Frederikshund Alpha der. Men man kan så også sige, at de havde våbenfordelen forbeholdt pistoler til rifler osv. Men det burde give Nødebo Esport rigeligt med økonomi til både at købe fuld opbygning og alle de våben, de skal bruge. Som det også gør. Så bliver det en rigtig lige rundt. Med to hold, der har lige meget utility. Og lige... Yes. Mælst rigtig godt skud på Banana der. Så I sidder og pusher aggressivt ned ad rampen. Kommer rundt om hjørnet her. Seawolf, der holder midten, der prøver at burn den. Og han spotter en. Birdie bliver taget ned til 19 HP. Og når at falde tilbage igen. Der er lidt kaos på de peaks, de er i gang med lige nu. Men lad os se, hvad der kommer til at ske her. Birdie prøver at så vidt muligt at liste ned ad trappen for at komme over mod A. Det er også fint nok, for A er helt åben lige nu. De har to mates nede i midten, og det er det. Okay. A var ikke helt åben. Ses med et skud af meter, og får det på det andet skud. Jeg troede begge var midt der. Upsie. Skal det der kommer op mod midten her. Og han spotter Seawolf. Seawolf bliver taget ned. Det er en 2v4 situation. Det er doable. 1v4. 0v4. Lukker og slukker, som man siger. Lad os se, hvad tjenerne kommer til at gøre. Jeg kan sagtens købe fuldt op med... AWP, AK og Utility. Hvad kan vi til at gøre her? Lige PT timer fra Nødebo Esports side af. Lad os se, hvad så kommer til at ske. Men man kan så sige, at det ikke fordi Nødebo Esport ikke har vist noget. Jeg tror bare, at lige nu så spiller de på præmis, som måske ikke er deres fordel. Birdie burde også pikke lidt op på. Men generelt set, så ser det okay fornuftigt ud af de ting, de gør. De kommer ind på size, de når planbomben. Det er så bare godt spillet af Frederikshund Alpha. Der kommer ind og så videre og får lukket og slukket dem. Her får vi Quick, der får gjort lidt damage der. 71-75. Ja, jeg sætter den forstyrret på. Jeg forstyrrer ikke på. Quick, der bliver taget ned til 80 HP. Birdie bliver taget ned til 62. Allerede bliver gået omkring 70 damage i alle de alle på T-siderne. Og her der får vi første peak. Ses med godt skud på Birdie. Birdie der peaker lidt alene der. Kun Gini, der ikke rigtig er med ham til at få refragget. Banner, der løber tilbage igen her. Seawolf, der ikke spotter ham. Skedetti og Seawolf står i midten lige ved siden af hinanden, men de har ikke spottet hinanden. Det kunne blive turnaround, hvis Seawolf bliver dræbt Guardian der. What the?
Mens der dræber Skadelli, Ace der dræber Tyrex og Ceci der får Kangini. Banana bliver dræbt der. Skulle lige til at sige. Banana er lige mod 1v5. Den er, ikke den er svær at lave. Lad os se hvad kommer til at ske nu. Altså Nødbo skal finde nogle vilde strategier frem og lige vinde de sidste par runder for at have det lidt lettere på CT-siden i hvert fald. Det lader til at være i fuld rush. De vil lukke af med Nate. Og her kommer Pusha igennem, og han bliver taget ned af Ace. Kongeni får ham. Birdie bliver slået ihjel af CC der, der. Men CC bliver også slået ihjel af Banana. Her vil Seabull CT, der kommer rundt om peaket, og han får Tyrex. De er nu en 3v3 situation igen, der er retake. Og de peaker og bliver skudt ned på 36 HP. Der skal Daddy. Godt skud af Banana, der får Quick. Seawolf, der får Kongeni. Banana, der får Seawolf. De kan sagtens få rundt nu. Det er en 1v2 situation. Han har en AWP, han skal prøve injury med. De har rigeligt med tid bombe plantet til dem. Han går op highbox. Jeg tror, jeg har vundet rundt den her. De har sådan set lukket og slukket ham ned. Jeg må lige 2 sekunder her. Mens med 1 HP tilbage. Kæft, han er heldig. Der er lidt held i ham der. Nødbo Esport får sig den anden runde. Så det står 9-2 til Brixen Alpha lige nu. Hvis de kan få de næste par runder også, så vil der være en reel chance for, at de sagtens kan komme back i løbet af CT-siden. Men de bliver nødt til at køre på det, de kan. Og det er aim. For eksempel her, det kommer hurtigt ud Banana, der får åbningen på Ace. Nu har de allerede A-sidet. Ceci, der står nu ved pomfritten, der bliver, han bliver taget flanken af også. Han får det første kill, han får det andet kill. Og Mels lukker Tyrex ned. Kæmpe kaos, der er ikke nogen, der pusher den pomfrit for at få orberen der. Han bliver spottet, men Mels han får Skadaddy. Sidste mand, Kongeni, der er nede ved rampen, han kommer til pick ud her, og han bliver taget ned af Mels. 10-2, Frederikshund Alpha. Hvis vi kigger lidt på statistikkerne her. Lad os se her. Ja. Quick med en UD 304. Så dem der ikke ved det, så UD det står for utility damage. Det vil sige nades, molotovs og alt det der. Rimelig godt spillet er med at bruge og det. Også Ace. Det kan ikke set noget fra T'ernes side af 2012 og 11. Jo, så det. Ja, allerede der Birdie bliver taget ned til low HP, og han ved ikke, hvor han skal placere sig. Han bliver fanget ude midt i det hele af molotoven, og bliver pigget op fra, og der er ikke noget hjælp at få. Seawolf er sikkert for at kunne gøre det her, og her får Quick Skadetti hurtigt push for B af. Tyrex, der står dernede og afventer. CC og Ace, der har timet den der rigtig godt med pushen ud af rampen. De kommer til at tage dem på flanken nu, og her kommer Tyrex. Nej, Banana hedder der pigger, og Banana bliver taget ned af Seawolf der. Sidste tilbage, det er Tyrex, der sidder og gemmer sig under trappen, og han skal nok få et frag her, tror jeg. Du var tæt på, at han ikke får det, men han får det heldigvis, og Seawolf dræber så Tyrex efterfølgende. Vi er alligevel $300, som får ekstra for at dræbe en med en pistol. Lad os se, hvad kommer til at ske her nu. Det er 11-2. To runder tilbage af første halvleg. Lad os se, hvad der kommer til at ske. De har fuldt købt op. 3 AK'er, 1 SG og 1 AWP. Se til den side, at de kører med dobbelt op setup samt 2 M4 og en AK. Den AK kan blive rigtig farlig for Ace, hvis det er, at han kan få rigtig spray eller holde den rigtige vinkel inde på det site der. Mels, der står og holder. Seawolf, der går ned. Ceci her med AWP'en også. Kører det der normale dobbelt op med 1 A, 1 B. Ceci prøver at skyde igennem smukken. Finder ikke rigtig nogen. Jeg ser, vi skal Daddy, der dræber Quick hurtigt. Det vil sige, nu har de faktisk en åbning. Ceci, der tager igen for Tyrex, hvilket så, og mister bomben også. Her ser vi Ace, og vi ser, om den AK der. Nu til 49 HP. Det er fint nok. Han får lavet skaden. Han får informationen af, at de har taget bomben. Og at de højst sandsynligt roterer ned tilbage i rampen. Det burde også gøre, at midtbanespilleren, det vil så i det her tilfælde være Mels, begynder at rotere over mod B, eller holder den lidt mere aggressivt midt. Nu kalder de, at det er B-rusher, de kommer op her. Seawolf, der er ikke rigtig på connectet skud, han får birdie der.
Han trækker rundt om hjørnet. Han har lavet rigtig meget skade. Han kan ikke gøre så meget mere, efter han ikke har så mange våben. Han er stadig i live, og han holder dem stadig. Og, altså, puha, han bliver dræbt af sin egen teammate til sidst. Mels var til sidst sådan, du skal stoppe med at dræbe dem. Vi andre skal også have nogle kills. Ekstremt godt spillet af Seawolf, der både får holdt dem nede i deres rampe, men heller ikke gør, at de kan komme op på sitet og plante dem bump, hvor de så skal til at retake. Godt spillet af Mels at dræbe hans mate. Ej. Molon var rigtig godt placeret for Seawolf også, for de kunne ikke pushe ham på højre side, så man kun nødt til at holde om i venstre. Her kommer Banana hurtigt op igennem mod pomfritten. Her kommer Genie op igennem den ramp der. Om de kan få første frag, det er så crucial for at få den her rundt. Lad os se, Ceci. Ceci spotter. Der! Sindssygt skud af Ceci, der får den første. Han misser dog den anden. Tyrex tager så Ceci ned. Ace, der tager Kongeni ned. Men godt refrag af Skadetti, der hurtigt tager Ace. En 3v3 situation, dog har Skadetti ikke særlig meget HP. Og de alle kommer op på A-side nu. Det er meget, meget farlig side at tage lige pt. Tyrex, der bliver taget ned af Mels, der står omkring konden. Highboxen bliver nu peaket af Seawolf. Det er en timing, der vil med noget mod Tyrex. Sidste mand tilbage, det er Skadetti. Han har 13 HP, han går over mod pomfritten af. Han kommer nok til at peak ud. Hans eneste chance, det er, at han skal have et kill hurtigt, før de kan nå at falde tilbage. Kvick, der allerede har roteret hele vejen ned, og det ved han. Men det der er, Skadetti har bomben. Så hvis han kan komme ud på side og bare plante bomben, for at gøre, at de får lidt flere penge, så skal han bare plantes hurtigt nu. Og det er... han kommer hurtigt tilbage. Det var godt nået. Hvis han kan få et kill nu, vil det være totalt optimalt. Jeg tror ikke, han har en chance for at vinde kamp, den her runde hedder det. Men han har chancen for i hvert fald at få et kill ned med deres økonomi. Og så har han allerede fået bombeplantet, der gør, at deres økonomi stiger en lille smule. Quick form skulle nok her, der kommer i ryggen. Måning? Ja. Godt spillet af Skadetti, der får dem rundt. Men selvfølgelig så er det jo sidste runde af halvlejen, så der er ikke så meget at gøre i den situation heller. Nå, lad os se her. Skiftet over 13-2 fra Eksund Esport. Lad os lige se lidt på statistikkerne her. Banana, der lige pt, spiller rigtig godt med en 12-14. Jeg tror, det er Birdie lige nu, der lige mangler at pick op her med 0-16 score. Seawolf, der spiller ekstremt godt for Alpha lige nu med en 21-7. Ace, der så ligger i bunden med en 9-8, men med ekstremt godt utility brug. Du kan se her, 226 utility damage. Og Quick, der har en 440 utility damage. Seawolf er også på vej derop med en 120. Hvis vi tjekker ADR'en, så det er Seawolf, der helt klart styrer det med 128 average damage per round. Og Quick i lige røven på med 102. Hvis vi kigger på flashes, der er det simpelthen Ceci og Ace. Og det er selvfølgelig rampespillerne der, som der har mest enemy flashed. Det er også fedt nok, det er også fedt nok. Lad os se her, Mels der prøver at tage midtkontrol her. Han kommer rundt om hjørnet. Han bliver skudt ned. Kong Gaming får først Ceci, og så Tyrex tager Mels ned. Ace der også, de bliver skudt ned til 61 HP. Kong Gaming får Quick. Banana han er nede på 43 HP også. Altså, det er dyrebrud. Du kan godt sagtens lave et comeback på Vertigo på CT-site. Sidste to spillere træder over mod A-site. De spotter en A, som får Skadetti. Bliver også selv taget ned til 30 HP. Det er et skud med USP'en. Tyrex, der roterer fra midten af her. De har kun en spiller, der står ved boxes. Han kommer til at pikke rundt om hjørnet der, og han får Ace ned, Tyrex der. Og sidste mand er på site, det er Seawolf. Han prøver nok at få bait dem frem til at få et frag. Seawolf, der både får Tyrex der. Han bliver taget bagfra, og han får Banana. Tæt på også at få Kongeni 6 HP, men han bliver sgu nok taget ned her, og det gør han sgu af Birdie. Birdie med sit første kill i kampen, og det er rigtig vigtigt kill, at de får den pistol rundt. For det vil betyde, at de har flere penge at bruge af. Det vil nok sige, at de har i næste to runder outmatcher de T'ernes økonomi, forbeholdt våben og forbeholdt ydelse. Så lad os se, hvad der kommer til at ske her. Godt spillet af Nødbo Esport. Og det lader til at være fuld SMG-køb herfra dem. De har 4 MP9'er, og de har 1 UMP. Lidt pistolkøb fra T'ernes side af. De kommer nok til at lave et hurtigt play ud på det. Brænder nu på rampen her. Godt skud at se, at der dinger Tyrex ned til 53 HP. Kong Genie, der bliver taget ned til 68. Lidt skrevet på T'erne også, men 73, 73, 84. Den anden, der spotter en her. Spotter top op. Quick, der bliver taget ned til 15 HP. Skadetti, der får Mels der. Kong Genie, der dræber Seawolf. Banana, der lige får drabet på Quick, efter allerede har dinget ham en gang.
Ace, der kommer herop. 2 på B-side indtil videre. 1 midten, stage 2 på A. Zazie, der falder ned og dør. Uheldig der, Zazie. Tyrex spotter Ace der. Åh, Tyrex. Godt spillet af Nødebo Esports, som er allerede, altså, allerede nu er i gang med at komme lidt tilbage. Zazie, der lige kommer til at skrive hårdsag i chatten, da han faldt ned og død. Full by incoming. Lad os se her. Zetanet holder stadig fast i, at de kun skal bruge SMG'er. Det er også fint nok. Så længe de har en okay økonomi, så behøves de ikke opgradere. Og de har stadig penge til næste runde, hvis det er, de taber den her. Det er spottet der. Birdie, der ikke reagerer på, at Ceci er der. Birdie. Her kommer Skedetti, der tager en lidt mere defensiv position sammen med Tyrex. Det bliver pick under Bjørn. Rigtig godt double pick der, hvor Tyrex dræber Quick. De har stadig Ceci, der står der og klar. Seawolf, han kommer bag pomfritten og kommer op på side. Der er en highbox, han bliver spottet. Den dræber den første, Seawolf, der sprayer videre mod highbox. Her kommer granaten. Og den rammer ikke. Men anden bliver taget ned af Ace. Ace, der ikke har nogen, ikke nogen skud og blind. Og Ace, der får den. Men her kommer Skedetti og får et double frag der. Det er 2 AK mere nu. Mens der bunnyhopper igennem CT-sporen. Ja, hvorfor ikke? Serveren er lavet over Challenger Mode Tour Amps. En 14-4 til Frederikssund Esport nu, der vinder runden. Godt spillet fra deres side af. Hvad kommer til at ske her? Der er lidt SMG-køb, noget Galil-køb og noget AK-køb. Det er folk rigtig meget gør, det er, de undervurderer den Galil. Galilen er så god, hvis du kan få de første skud i hovedet. Dækker du en ned til 10 HP i midten, og så efterfølgende får et spray pattern på dem, der bare får ramt dem en gang, så er de døde. Altså, stadig AK'en er stadig lige det bedre, men Galilen er så OP, hvis du kan ramme med den. Her kommer Ace, der muller ned mod highboxes. Den fanger Skedetti ud til 81 HP. Her kommer Birdie, der piker. Og Birdie, han får Seawolf. Han løber rundt om hjørnet. Ved han som reloader. Uheldig peak. Tyrex, der dræber Ace der. Banana, der får Ceci. Nu en 4v2 for CT'ernes side af. Og begge T'er, de er i midten. Der er ikke nogen, der holder midten. De har til gengæld heller ikke bomben T'erne. Men der er heller ikke nogen, der holder bagfra, kan man sige. Så hvis de får det rigtige peak nu, der kan de i hvert fald få 2 hurtige frags. Og der kommer peak ud der. Skedetti bliver taget noget quick. Det er nu en 3v2 situation, men til gengæld så holder CT'erne nu mod CT, og Tyrex er klar på den. Tyrex spotter, Tyrex rammer 2 HP. Her kommer Name og Quick ned på 8 HP. Her kommer Mels, der prøver at hjælpe. Et spray down af Mels, der får et heldigt double spray der. 2 tilbage, og Mels dripper banana. Godt spillet. Hej der, C2 Slime. En hej, der er sådan en, der er i vandet. 15-4 fra Frederikssund Alpha. Det kan være sidste runde, vi skal ud i nu. Det er også et lang vej at komme back for Nødebo Esport. Men man har set det før. Nødebo Esport har bare ikke pengene til rigtigt at komme op mod fuld AK og M4 og Orbs. Det er de selv kører SMG'er. Og meldes hurtigt ud og får et frag på Tyrex. Sindssygt. Banana, der får Quick der. En for en. Banana, der er nede på 20 HP. Meldes, der falder tilbage direkte med. Ja, du har også han. Det er godt. Tæt på Emels. Ekstremt tæt på. Og Kongeni. Nej, nu spoiler jo bare Ceci. Puha, slem Ceci. Ace, der får dræbt banana der. Ace, der også får birdie her. Okay, den er ved at være der nu. Det er en 1v3 situation. Kongeni, der er 100 HP til gengæld kun med en SMG. Han kommer til at hoppe rundt om hjørnet. Her Mels og spot Kongeni der. Bliver spottet med kniven ude. Kommer rundt om hjørnet. Kongeni får gode hits på ham. 43 HP. Nu er Kongeni i et tidspres. Både med bomber og 3 spillere, der pusher rundt om ham. 74 HP. Hvad kan han gøre her? Pusher rundt om. Kongeni får først Mels. Trækker ind mod sejlet nu. De prøver at knife ham. Ah, dreng.
En 1v1 situation nu. Og her kommer rundt om hjørnet, kun gaining for ikke lige kigge sig til venstre. Hans modspiller, og han bliver sgu nok knifet nu. Nej. Jo. Han har desværre bare ikke tiden, eller bare... Oh, nice try for Kong Gany der. Det er en GG well played der.